Jeg hedder Frederik Fausinger og indehaver af flere Danboligbutikker her i Gentofte Kommune. Villaen, jeg gerne vil vise jer, ligger på Maltevangen i Gentofte, og det er lige på grænsen til Charlottenlund. De nærmeste handelsstrøg, det er Jægersborg Allé og Gentoftegade. Er man til løbetur i det grønne eller skal ud og lufte hunden, jamen så ligger Bergstofparken lige rundt om hjørnet. Man har virkelig fornemmelsen af, at nuværende ejer har passet på tingene. Der er ikke noget, der er overladt til tilfældigheden her, og det fornemmer man allerede, når man ankommer til villaen med det her fine indgangsparti. Når man læser salgsannoncer, så læser man ofte noget om en hall, og det skal i visse tilfælde tages med et gran salt. Her, jamen det er det, jeg virkelig kalder en rigtig hall. Hallen den imponerer, og det gør i særdeleshed stuerne også. Og hvis man giver sig tid til at kigge efter detaljerne, så vil man virkelig se alt lige fra det fine sittebensparket, rigtig fine detaljerede dørhåndtag, indbygget reol i hårdt træ og ikke mindst en dejlig åben pejs, der skaber hygge om vinteren. Der er rigtig dejlig loftshøjde og en fin stuk. En af signaturerne ved denne funkisvilla, det er rummelighed, og det fornemmer man også i særdeleshed i denne her imponerende spisestue. Ved siden af, jamen, der har vi køkkenet, og der er en god spiseplads til det daglige. Fra spisestuen, jamen, der har vi udgang til gudestuen, som jeg gerne vil vise jer. Det her rum, udestuen, det er et af de helt store aktiver ved denne her ejendom, og familien her, de nyder godt af udestuen allerede fra marts måned, og sommeren, den slutter i oktober. Herude, jamen der har man også fornemmelsen af, at der virkelig er passet på tingene. Træet står fint oleret og behandlet, der er marmorgulv, der er termoruder. Det her, det er bare i orden. Et af nøgleordene for stueetagen var rummelighed, og det gælder også i særdeleshed første salen, for her er rigtig god plads og en optimal udnyttelse af kvadratmeterne. Har ingen skråvægge, god loftshøjde, og igen, jamen der har man stuk heroppe. Første salen den består af tre børneværelser, et badeværelse og et master bedroom med direkte adgang til badeværelsen og udgang til altan. Nuværende ejer har virkelig sat pris på denne her altan. Der har de siddet ude og nydt solen fra syd og aftensolen fra vest. Og bliver det alt for varmt, jamen så har de rullet markisen ud. Det her det er ikke en kælder. Det er det, jeg kalder en underetage. Der er rigtig godt klima hernede, og der er masser af gode og anvendelige kvadratmeter, som man vil have stor glæde af. Der er et ekstra badeværelse. Der er en nydelig vaskekælder. Der er god plads til opbevaring. Og så er det værd at bemærke, at det gamle oliefyr netop er ved at blive udskiftet til fjernvarme. Nu vil jeg gerne vise det helt store rum herinde. Det her rum det er det helt store aktiv for underetagen, og det har et hav af anvendelsesmuligheder. Ja, man kan forestille sig, at det kunne være rummet for teenageren, au pair-pigen, det kunne være gildesalen, eller for nogen ville det måske være jagtstuen med alle trofæerne. Forestil sig at sidde her med ind i pejsen og hygge sig. Det er bare i orden. Nu vil jeg gerne vise jer udearealerne, og her jamen der får man også tydelig fornemmelsen af, at der ikke er noget, der er overladt til tilfældighederne her. Der er virkelig tænkt over tingene, så der er anlagt med fin solterrasse, og i hjørnerne af haven er der to bænke, som man vil kunne sidde og nyde morgensolen, eller bare sidde og nyde et glas vin og kigge op på sin fine villa. Det her det er villaen for den kvalitetsbevidste og pladskrævende køber, som ønsker at bo på en rigtig god adresse i Gentofte. Ønsker I en fremvisning, så kontakt Danbolig. Jeg glæder mig til at høre fra jer.